Vi har prøvet at lave noget statistik her med at kaste to terninger, og så har vi også haft en elektronisk terning. Det var mig, der lavede diagrammer. Og den ser sådan her ud. Den elektroniske terning, hvis jeg har sat strøm til. Og så har vi prøvet at se, hvor forskellige tal vi har fået ud af det. Og hvis vi lige starter med at kigge på den elektroniske, og det er den røde, der er i midten der. Og vi kan se, at med antallet af etter, der var vi oppe på 16. Og med hensyn til antallet af fire, der var vi helt nede på kun fire. Så der er en ret stor spredning. Så sandsynligheden, der er åbenbart en større sandsynlighed for at få etter, end der er for at få fire. I modsætning til, hvis vi nu kigger på den blå. Den blå, den er egentlig, den rammer egentlig, den blå, det er masse. Og den blå, den rammer egentlig meget pænt omkring. Der skulle egentlig gerne have været 10 per styk, og med hensyn til 1'eren, der er blå, den er så lige over 10, 2'erne, den er lige under 10, 3'erne er lige over 10, 4'erne er lige under 10, 5'erne den røg lidt længere under, og 6'erne den røg en lille bit smule over. Så den blå ligger faktisk meget jævnt fordelt, sådan når man kigger på det. Den gule, den ligger også pænt der med 1'er og 2'er, det ligger pænt omkring de 10, men så er der så 3'eren, den faldt så lige lidt ud, så der var færre af dem. Men ellers så ligger de stort set meget jævnt omkring de 10, som det burde have været for dem alle sammen, hvis det var helt normalt for det. Så en af de ting, jeg synes, man kan sige om den her elektroniske terning, det er, at den har meget svært ved at falde ud på 4'eren, men den falder gerne ud på en 1'er, og det ser ikke særlig tilfældigt ud. Så hvis jeg skulle spille terninger, så ville jeg foretrække at gøre det med en rigtig terning. Ja, det er rigtig nok. Den gule og den hvide, de holder sig meget her, men den røde, den er sådan, enten er den under, eller også er den over de der altså 10 og 5 der. Hvis du lige ser på den vandrette linje, hvor der står 10, der. Ja, det var der, de burde ligge jo. Ikke? Altså hvis det var totalt forudsigelig terning, som bare ville give lige mange af hver, så ville de alle sammen ligge på 10 hele vejen hen. Men vi kan klart se, at både den blå og den gule stabel, de ligger meget tættere på 10, end den røde gør. Den falder alt for meget udenfor. Ja. Det var lidt om statistik. Så jeg vil hellere bruge normalt.